Hej, jeg hedder Patrick, og velkommen til min YouTube-kanal. I denne video skal vi spille en dejlig kærlighedssang som Anders. Han har selv lavet den. Kan man gerne lige introducere den for jer nu. Ja, og kærlighedssangen hedder Maja. Det var en dejlig sang. Hvis I kunne lide videoen, så smid en dejlig stor like ned på like-knappen. Og hvis I ikke allerede har gjort det, hvis I er nye, så skal I ned på abonner-knappen og tryk på den, og tryk på klokken den ved siden af, så får I altid nye beskeder, når jeg lægger nyt op. Ha' det godt, at vi ses i næste video. Hej!